Ja, goddag og velkommen til mit drivhus her i min have. På latin Hortus Ortus. Og når vi står i mit drivhus, så er det fordi, at jeg har tænkt mig at fortælle lidt om, hvordan man driver et hus. Drive på latin agitare. Så her står vi altså i mit agitare Hortus Ortus. Og når man har sådan et drivhus, så har man jo selvfølgelig også rigtig mange krukker. Og krukker skal man jo altid have i mange størrelser. Og kigger man her, har jeg jo selvfølgelig et bredt udvalg. Jeg har afbleget orange. En god størrelse til en plante. Og plante på latin, det er proles. Og her har vi for eksempel også en, der er meget mindre, men så delt i 10 forskellige rum. Og den er sort. Meget velegnet til planter. Ser man her, ser man tydeligt, at der er en potte, som er betydeligt større, og også mere orange end den først nævnte. Og den her, den egner sig specielt til planter. Proles. Man kan også vælge at sætte blomster i den, og det er så på latin collararium. Når ens drivhus nu er så småt, som det er her, så er det meget velegnet at hæve det lidt fra jorden. Og man kan jo næsten sige, at man ønsker at drive huset lidt i højden, også agitarer. Og jeg ved ikke, om der er så meget andet at sige her, end at vi selvfølgelig dyrker vores agurker, cucumerus og vores tomatplanter Nulam consecteturum. Og de gror selvfølgelig i humus og bliver jævnligt vandet med aqua. Se, så fandt vi sørme et skadedyr. Og et skadedyr, det er jo typisk et dyr, som bringer skade. Og i det her tilfælde er det som ikke så meget det her plastik, at det går ud over. Nej, det er nok mere planterne proles, som gror her i mit agitare domus. Jeg tror, vi herfra går ud i den omkringliggende have, også kaldet Hortus Ortus. Og i næste afsnit skal vi se lidt mere på nogle planter, også kaldet proles. Måske finder vi også nogle corolarium, som er det latinske for blomster. Ja. Og når vi nu bevæger os hernede fra og ud i haven, Hortus Ortus, så prøv at lægge mærke til, at det kan godt tage sin tid sådan noget. Men det er måske fordi at en snegl på vejen. Men det er også et andet afsnit i haveprogrammet. Vi går nu ud i vores baghave, også kaldt Restorium Hortus Ortus. Restorium Hortus Ortus. Here we come.